Jeg er klar. Jeg tager dig. Det bedste ved at fiske, det er nok, at man kommer ud i naturen. Er du klar? Ikke rigtig, nej. Nå. Der er sådan helt roligt. Det synes jeg. Den vildeste fisk, jeg har fanget, det var nok, da jeg var i Norge i 2023 og fangede min første laks. Jeg kunne ikke rigtig få mig selv til at fiske videre. Jeg ville bare sidde og kigge på den. Nu skal du se, nu er den der. Er den nu? Ja, det er nu. Så er du frem med kameraet, Marie. Lige der. Ja, vindben, det begyndte også bare at ryste. Fik jeg bare mega meget adrenalin i kroppen, fordi nu var den der, og så skulle den bare op. Der kæmpede du godt nok også for det. Ja, det tog lang tid til at komme der. Nå, der kom den så ikke. Ej, men næste kan. Ja, Den skal nok komme jo. er det mere dig, der skal have en? Det er mere dig, der skal have en. Sådan. Det er så nummer 10 i dag. Og jeg tror, det er godt derovre, Ida. Jeg tror selv, jeg finder inspiration til fiskeriet på YouTube. Hvis vi bare lige får lagt de her ned, så tror jeg godt, vi kan hoppe her. Jeg ser nok mest inde på TikTok. Der er jo mega dybt. Jeg kan godt have min sikkerhedshat på her. Super! Nej. Jeg gør. Vi ses jo. Vi fanger lige en fisk. Hej hej. Med hvordan du binder knuder, og hvornår det er godt gode tidspunkter at fiske, og hvor man skal fiske efter de ting. Ja, det er lidt spændende med de ting. Ja. Jeg fanger dem derovre, du fanger dem herover. Oh my. Ej. Man skal komme ud og fiske. Det er pissefedt. Ja. Det har jeg også nu. Det har jeg også. Nej! Den var der. Ja. Man kunne lige se den deroppe. Oh my god, men den var meget lille. Ja, den var der. Og får en masse gode venskaber, som vi også har gjort. Ja, vi har mødt hinanden gennem Odense Sportsfiskerklub. Ja. Det var bare mega fedt. Ja. Kom ud og fisk. Det er mega fedt.